det, der handler om, bror. Det handler om, hvordan du er som menneske. Jeg har bare sådan et spørgsmål, jeg tror, hvorfor har spørgsmål, jeg har svaret til. Bror, jeg føler bare... Jeg ved ikke sådan her. Jeg ved, at Sankt Pi. Jeg har sagt 10 på Sankt Pi. Ja. Han har da ordentligt mærke over, så snakker han bare. Det er det, jeg hører. Jeg tænker på, hvorfor han ikke får det. Det første, det er ikke engang til mandag. Mandag er ikke at skaffe det her. Bro. Ring til mandag. Jeg skal redde. Bro. Skyld efter, bror. Ja, og det Jeg får mig, hvad der har beef. Hvad mand er vi det der? Fuck jer alle sammen. Jeg har sagt til mig i dag. Hvad er det der? Fuck jer alle sammen. Det Det er derfor, man er lige på den der kærlighed til jer. Men de her andre mennesker, de må selv finde ud af, fuck dem. Jeg kom, jeg blev op og sådan, boy, jeg